hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Adam Clarity taber 3-2 til Silkeborg i sæsonpremieren i dag. Prøv lige at fortælle, hvordan du oplevede kampen inde på midtbanen. Selvfølgelig efter kampen sidder man lidt med en frustration over, at man ikke vandt, men alligevel har man en følelse af, at vi spiller en god kamp, og de ting, som vi gør derinde, det kan man se frem mod sæsonen. Niveauet er godt, men alligevel så har vi en del, jeg vil ikke kalde dem børnefejl, men noget, som gør, at vi ikke vinder de her kampe, som vi skal til at, ja, hvis vi vil spille med i toppen, så skal vi til at lukke ned for de fejl der, fordi vi ender ud med at have spillet en rigtig god første halvleg, og alligevel sådan 2-2. Ja, sådan lidt let frustrerende følelse, men alligevel noget at tage med videre. Du ligger jo derinde i maskinrummet på midtbanen. Og Nata spiller jo nu inde på stadion. Selvfølgelig dejligt for alle Brøndby-folk, men hvad er ligesom din rolle nu på den her U19 midtbane? Det er klart, at vi er nogen nu, som skal tage noget ekstra ansvar derinde. Os, som har været op og prøve at snuse lidt til det her Superliga. Vi skal selvfølgelig træde ind i en rolle, som betyder, at nu har jeg ikke lige så meget Nazi at spille med, men nu skal jeg spille med nogle andre, og så skal jeg måske selv tage mere ansvar for at dominere derinde på midtbanen, som jeg helst skal kunne nu som anden års. Hvad for nogle ting føler du, I lykkes med i dag i forhold til nogle af de ting, som I gerne vil lykkes med? Jeg vil sige, hele første halvleg tror jeg, vi har en possession på 80% eller sådan noget. Jeg vil sige, vi sørger for at lukke alt deres spil ned. Vi kommer op på deres banehalvdel og spille, og skaber en del chancer uden at overhovedet lukke dem ned. Det som vi også går efter sådan at kvæle dem lidt, så vi lykkes med. Og det er måske også det i anden halvleg, som vi ikke helt lykkes med, hvor det bliver lidt rodet. Og vi har måske ikke lige den sidste kvalitet, som vi har i første halvleg. Nu talte vi to også sammen på træningslejren i Østrig, hvor du sagde, at det her med, at første træningslejr skulle du ligesom lige falde ind i det hele, og anden træningslejr kunne du virkelig mærke, at sådan hver træning betød noget. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om din egen udvikling det seneste års tid i Brøndby? Jo. Jeg tror, jeg prøver at modne mig selv så meget som muligt til at spille seniorbold, at jeg ved, hvad det kræver, og det nytter ikke noget hernede at prøve at drible fire mand, fordi på Superligaen så bliver den taget fra dig, så jeg tror, jeg prøver at modne mit spil så meget, og så have dialogen med Bent og dem oppe på førsteholdet på hvad de gerne ser fra mig. Og ja, det prøver jeg egentlig bare at udvikle mig efter at blive så meget seniorklar som muligt. Og det her med at se Clement og Noah tage skridtet ind, er det også med til ligesom at give en ekstra motivation, tænker I har hele tiden, men giver det lidt ekstra der med at se nogen, du har spillet på hold med, tage det skridt, som du selvfølgelig også håber på at tage? Ja, selvfølgelig. Det er klart, at det er nogle dygtige spillere, man har spillet sammen med, og de har haft den vej med også at spille på 19, så det er egentlig den vej, jeg prøver at håbe på at tage og kunne tage lige så meget ansvar, som de gjorde sidste år. Og så hele tiden tage de der skridt mod at vise Jesper og alle dem op på førsteholdet, at jeg også er klar til at tage de der skridt op mod seniorbold. Tak for det, Adam. Det er slut.